Mikkel Pedersen, HH, i dag. Omverdensmodellen, den uafhængige og den afhængige omverden. Først vil jeg tage udgangspunkt i den uafhængige omverden. Et teknologisk og kulturelt forhold er, at Facebook er blevet så udbredt som det er. Det har Mofibo udnyttet sig rigtig klogt af, ved at gøre det muligt at logge ind på Facebook via deres program. Endnu et kulturelt forhold er udviklingen med at gøre alting så let som muligt. Vi ser allerede, at film og musik er meget udbredt på nettet, og det er tidskrævende og besværligt at skal gå på biblioteket. Derfor er Mofibo en god løsning til dagligdagens tidsmangel og lyst til at læse bøger. Der kan være interesseorganisationer, som støtter op om Mofibo, da de skåner miljøet ved ikke at skulle bruge træ og andre materialer til fremstilling af bøger. Det sidste kulturelle forhold er, at vi i Skandinavien og den vestlige verden har kultur for at læse mange bøger for sjov eller oplevelsens skyld, og derfor ligger Mofibo godt placeret i Danmark. Nu vil jeg så tage udgangspunkt i den afhængige omverden. Som e-bogsudbyder har Mofibo den styrke, at selvom de kun har 5.500 tilgængelige titler, så kan de i princippet have lånt ud over 10.000 bøger, da hver bog kan udlånes til et uendeligt antal personer på samme tid, i modsætning til en papirsbog, som kun kan lånes ud til én af gangen. Et abonnement til Mofibo koster 99 kroner om måneden for ubegrænset læsning. Dette tror jeg er en konkurrencedygtig pris til andre e-bogsudbydere. Jeg vil dog ikke sammenligne det med prisen på papirsbøger, da det ikke er det samme produkt, man får ud af det, og jeg kan ikke sammenligne det med at låne på et offentligt bibliotek, da det er gratis at låne bøger der. Men hvis vi snakker sammenligning med det offentlige bibliotek, så er der det plus ved Mofibo, at ens bog eller bøger ikke skal afleveres tilbage inden for et bestemt tidspunkt. Det klarer programmet jo selv. To konkurrencedygtige fordele ved Mofibo er helt klart, at det er let at finde bøger i programmet, plus at det husker, hvor langt du er i dine bøger, så du altid let kan finde tilbage til der, hvor du slap. Og som en kæmpe plus, så kan du justere på lysstyrke og tekststørrelser i alle dine bøger i Mofibo, hvilket der selvfølgelig ikke er mulighed for i en papirsbog.